Hej, Sumpa Leila. Tak skal du have. Hvordan blev du egentlig danser? Ja, det startede faktisk, da jeg var lille. Der var jeg så glad for musik og sådan noget, så jeg dansede. Jeg var sådan en turneringsdanser i rigtig mange år. Og så har jeg danset Zumba, og nu danser jeg så også The Feel Good Way, som jeg danser på Lyngårdsskolen. Kan du fortælle lidt om, hvad det er gået på? Det er helt simple bevægelser. Der er to bevægelser i en sang, så alle kan være med. Og det fællesskab, vi har der, og den energi, den er simpelthen super. Hvad får du ud af at undervise handicappede? Jeg synes, det er så berigende. Altså, det er et befriende samvær at være i. Altså, vi kommer alle sammen med og byder ind på forskellige vis. Så jeg synes jo, det er en fest hver gang. Det er rigtig dejligt. Hvad er så forskellen på at undervise handicappede og ikke handicappede? Jeg synes, at ikke handicappede, de har måske nogle gange sådan nogle hæmninger, som bremser dem i at gøre tingene, som man egentlig måske har lyst til. Hvor jeg synes, at udviklingshemmet, for at bruge det ord, er meget mere frie og tænker ikke så meget over, hvad andre tænker. Og det kunne vi lære rigtig meget af. Hvad synes du så om, at der er nogle handicappede, der laver medier? Det synes jeg er fantastisk. I har jeres eget medie her. Altså, jeg synes, det er spændende at følge, og jeg synes, I kommer ud og får nogle rigtig gode historier. Og dækker rigtig bredt, synes jeg. Har du så hørt om vores netavis? Avisen, altså på nettet har jeg set. Ja, det har jeg. Ja. Så. Men hvad laver du så i din fritid, hvis du har sådan en? I min fritid, altså der kan jeg godt lide at bruge naturen og gå ture. Og nu bor jeg jo så i Æbeltoft og nyder naturen der og går langs vandet. Og så, men jeg danser også lidt i min fritid. Det er man jo nødt til, når man skal øve sig lidt, ikke? Sådan er det. Hvad er det sidste? Hvis du kunne få dit allerstørste ønske i hele verden opfyldt, hvad er du så ønske dig? Så vil jeg simpelthen ønske, at The Feel Good Way, den kommer ud mange flere steder. Så folk ved, hvad det er for noget, og vi kan få mange flere til at danse og bevæge sig. Og have det samme med på en rigtig god måde. Det er mit ønske.